At være isskøjteløber, eller speedskater, som vi kalder det, det er ikke bare at køre rundt i cirkler på is. Der er en masse andre ting, vi også laver. Vi styrketræner, vi kører på rulleskøjter, vi cykler, og så laver vi en masse forskellige øvelser på sko, hvor vi hopper rundt og laver noget syretræning. Og selvfølgelig, så står vi også på isskøjter. Lige nu der er jeg i Holland sammen med det norske landshold, og det må jeg få lov til at træne med hele vejen ind til OL her til vinter. Så der er gode chancer for, at det bliver rigtig godt. Følg med.